nogle af de største udfordringer med Horsens, det er, at rigtig mange vil gerne bo her. Og det betyder, at vi vokser med ca. 1000 nye horsensianere om året. Og det lægger stor pres på både skoler og på vejene osv. Så vi kommer til at skulle kigge på skolerne og investere i bedre skoleforhold. Vi kommer også til at kigge på vejene. Vi skal have nogle flere omfartsveje om byen, eventuelt med motorvejstilkørsel. Og så også at fastholde det, at Horsens har gjort i rigtig mange år ved at ændre sig fra at være en lidt kedelig by til at blive en spændende by med masser af kultur. Peter Sørensen er mester i 1,5 år efter Jan Trøjborg han døde, og det er jo meget kort tid at blive kastet ud ind i en borgmesterpost. Men på de 1,5 år, der er han formået at lave en ny alliance med erhvervslivet, der hedder Horsens-alliancen, hvor man afskaffer erhvervsskatten mod at erhvervslivet til gengæld skaffer nye jobs. Og det vil sige, at vi fjerner dækningsafgiften mod at vi får 600 jobs. Samtidig så har han formået at skabe et jobberedskab, som har vundet national anerkendelse, og med i Helle Thornings tale på Socialdemokratisk Kongress blandt andet, og der er mange journalister over besøg. Og sidste blik af vinteren, så er han blevet kåret af Berlingske Tidende til en af Danmarks 10 mest innovative borgmestre. Og vi har gjort det sammen. Det er det vigtigste. Socialdemokraterne vokse videre sammen.